Det her klip er sponsoreret, Otto. Jamen det er... Jeg prøver sådan at skubbe det lidt hen, men tager det kamp for kamp, og det er selvfølgelig fantastisk at tage de 3 point i dag, og det nyder jeg selvfølgelig. Og så fra i morgen af, så er det sidste uge, så har jeg en kamp til, og kigger frem til den næste kamp, og håber på, at jeg kan slutte min karriere med 3 point, så vil det være en rigtig, rigtig fed afslutning. Jamen, jeg har selvfølgelig gået og tænkt lidt over, hvordan det kommer til at være. Og der er selvfølgelig en masse mennesker, som jeg kommer til at takke. Nu er der en reception på torsdag, og i morgen har jeg et oplæg for de unge også i Nordsjælland. Og så er det selvfølgelig den sidste kamp, men jeg fokuserer bare på at slutte af på en ordentlig måde, og tage så mange point som muligt, og så bare slutte af på... Sådan, så det bliver, at jeg husker min sidste tid som noget rigtig godt. Og jeg synes, at vi har gjort det fantastisk, og drengene gør det helt vildt godt. Og jeg glæder mig bare til at spille den sidste kamp, og jeg glæder mig til at følge dem i fremtiden også.